Det er et farligt boldtag fra Sandro Schenk. Godt presset. Og så forsøger Audekotte at begå et kæmpe frispark, og det vælger han så at dømme. Og det er en helt vild situation. Og fordi Niels her, han går i græsset og sætter sig ned på sin knæ, for han kan ikke han i første omgang se, at han faktisk giver en friløber. Han undskylder den her, hvis over for Fredericia-spillerne. Og det, der sker her, det er, at han giver det frispark, som Audekotte han begår lige inden situationen her. Han ser simpelthen ikke, at Iete, han får en stor chance ud af det.